Offside, offside, Michael, offside! Ind i banen. Nej! Modsat! Åh, det er heldigt. Nu! Nå! Det er godt set igen. Heldigt, kom igen. Det kan der simpelthen ikke være der. Hey, klar! Krydset. Hold it! Hold it!
Sådan der! Så kan vi snakke om dumt. Med tilbage. Kort måler. Nej! Nej, hvor er den store! Tænk, hvis det er til os.
Kom Asien! Så er der Asien! Kom nu! Ja! Fuck det væk, du gør!